Hov, er I der? Det betyder jo, at vi skal i gang med vores interview til gala. Jeg har min kameramand med. Sig hej til Pedro. Hej. Det har været sådan, at vi har boet her ved Casas. Vi har Casa de Fiesta, Casa de Siesta i et par dage nu. Og jeg har været ude og spørge gæsterne om lidt forskellige spørgsmål. Kom med! Så skal du bare lige nævne nogle af de ting, som kan være på et brunchbord. Et rigtig godt dansk brunchbord. Æg, bacon, brød, toastbrød, franskbrød, groft toast. Hvad laver du mest af her på turen? Det er tre spørgsmål for forhånd. Nej, selvfølgelig er det ikke et trikspørgsmål. Så hvad laver du mest af her på turen? Roller. Hvem gør du det med? Juice. Holder du længe? Nej. Robot. Hvad har Lasse lavet på den her tur? Pølser. Slappet af. Ikke noget. Pølser. På massage. Rige. Man stikker mange pølser i damer. Troet længe. Yes. Har du scoret på den her tur? Det har jeg. Det har jeg. Hvor mange har du været sammen med? Hele turen. Ja. Fuck. Hvem? Fire? En gang dem. Før gruppe. Var det ikke tre? To gange her i Costa Rica og Mexico. Det var virkelig mange gange. Måske sådan 5-6 gange eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Det jeg kan ikke huske det. 3 gange i Mexico. Og 2 gange hernede. Ja. Så det er ikke så slemt. Nej, det er da slet ikke slemt. Hvem fra denne her tur har du så været sammen med? Fuck. Det er jo ikke naturligt mange af dem, men Mikkel! Er det en anbefaling? Det er det i hvert fald. Hvis det så må være fake, så eller Mikkel. Footlong. Det er bare et andet navn, han går ind under der. Lol. Fun fact. Kan du anbefale Mikkel? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Nej. I wish. Hvorfor ikke? Nogle gange kan det godt blive lidt overvældet. Og ja, så må det være KG. Hvordan var KG's, du ved nok? Ikke for snasket, men det lyder snot. Ja. Ja. Sidste spørgsmål. Jeg har også hørt lidt om, at du har været i gang med Askren. Kan du lige uddybe det? Jeg ved ikke. Nej. Tusind tak. Jeg ved jo godt, der er to sider i en sag, så jeg hoppede lige over i Casa de Fiesta. Vi er simpelthen lige på vej over til Askren. Vi er på en mission, fordi der er altid to sider i en sag. Hvor lang tid holdt du, da du var sammen med Tat? I 3 timer. Mange timer. Det er dejligt. Hvad er Stride kendt for her på holdet? Det ved jeg ikke. Jeg har ingen idé om, hvem er. Ved du ikke, hvem det er? Nej. Hun er kendt for at få et sextape lagt ud på nettet. Og have en fed booty. Hendes røv. Hendes røv. Den er stor. Færre. Ja. Ikke mere end det. Hendes batter. Kæmpe stor. Stor røv og lav et rigtig godt sextape. Har jeg jo lige vist dig nogle klip af de andres svar på, hvad du er kendt for. Hvordan har du det nu? Jeg har det virkelig godt. En sidste ting. Hvad skal der ske i aften? Der skal ske rav. Puffbars, ja.